sikker på, at det er her, den kommer ud? Ja, hvis den er fortsat mod strand. Hvor bliver de af? Der er den! Come on, come on, come... Er det mig? Den søger tilbage til havet. Den dykker som en såret hval. Måske er den så hårdt såret, at den dør. Dør? Den dør desværre ikke. Reptilicus vil bare slikke sine sår. Regeneration. En kort tid vender den tilbage farligere end nogensinde. Farligere. Måske vil den kunne bruge sine vinger. Næste gang.